Uhyggelige tider er på vej. Varm op til Halloween med den nye Uhyggefis hoodie. Den er limited edition, så skynd dig, hvis du skal nå at have fat på en. Find den i to flotte farver på bedunner.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til. I dag skal jeg spille noget mere Royal High, og i dag der har jeg en helt særlig udfordring til mig selv. Og den udfordring, den lyder altså på, at i dag, der skal jeg være en mand. Og det der er altså en helt særlig grund til, og det er fordi, jeg har en teori om, at mænd de ofte vinder i Sunset Island skønhedskonkurrencerne. Så jeg skal se i dag, om jeg kan komme til at vinde ved at være en mand. Da jeg købte det her outfit, der undrede jeg mig lidt over, hvorfor jeg ikke kunne få lov til at vælge det uden ærmer. Og der var flere af jer, der skrev til mig, at det var altså fordi, det var kun hvis man var en mand, at man kunne få det uden ærmer. Så det er jo godt, at jeg skal være en mand i dag. Hvordan gør man? Man kan gå herind i body types, ikke? Så skal vi sige maskulin, fordi vi gerne vil have maskuline muligheder. Og så skal vi også have en mandekrop. Jeg ved ikke, om vi skal vælge noget af det her. Men hvis vi går ind i outfit, ikke? Sådan der. Så skal vi have de her, men kan vi få dem uden ærmer nu? Nej, det er ikke lige umiddelbart. Vi tager det hele af igen, ikke? Vi står lige og smider tøjet foran hende her, som står lige ved siden af os. Ja, det skulle hun ikke nyde noget af. Hun smuttede. Okay, vi vælger først et maskulint ansigt. Det er ikke fordi, vi skal klæde os ud endnu, men vi skal bare lige have et godt udgangspunkt, ikke? Og jeg ved ikke, om det er fordi, at piger gerne vil være kærester med drenge, fordi der ikke er så mange drenge. Det kan godt være, det er derfor. Og det er ikke fordi, jeg skal catfish eller noget. Jeg skal ikke prøve at gøre mig kærester med nogen. Aldrig i livet. Men det kunne være lidt cool, hvis bare de stemte på mig, ikke? Ham der, han ligner lidt en bad boy. Så tager vi også lige noget drengehår her. Måske vi skal smide pandehåret. Ja. Okay, jeg har lige prøvet at tage en mandekropstype, og jeg føler faktisk... Jeg føler mig en lille smule utilpas ved at have sådan en kjole på nu. Men jeg har fået fjernet ærmerne, så det er meget godt. Det er meget fint. Så skal vi bare have noget tøj på. Men er der noget af det her tøj, der går godt til mænd? Ja, det her det er jo så mandetøjet, ikke? Men er det det, som damerne vil have? Er det det, man stemmer på? Det er jo ligegyldigt, fordi vi skifter alligevel outfit. Men jeg tænker, vi godt kan tage det her, ikke? Og så tager vi noget sort og noget gråt. Og alt det, der er godt. Hvad så med nederdel? Det skal vi vel ikke have? Nej, hvad var der så med til mændene? Ej, kan vi lige gå ind i shoppebutikken? Okay, mændene har shorts på. Er det bukserne, der kan blive til shorts? Ja, det føler jeg, det burde være. Kan vi gøre sådan? Hvis vi gør sådan her, ikke? Kan vi så gøre sådan der? Nej. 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 Måske er jeg ikke en mand. Måske har jeg bare klædt mig ud som en mand. Altså, jeg skal ikke have nederdel på. Den er sten. Åh, det sidder fast med skoene. Okay. Så kan vi godt tage nederdelen af igen. Okay, nu føler jeg, at vi har en god base til at tage hen og deltage i de der skønhedskonkurrencer. Nej, hvordan er det, jeg løber? Hende der, hun har bare stået og kigget på mig, der bare har transformeret mig til en mand. Jeg ved ikke, hvad hun tænker. Normalt gå, sådan der, ja. Sådan løber en mand. Hvor ser jeg bare godt ud, hva'? Lad os hen til Sunset Island og så se, om vi kan vinde nogle skønhedskonkurrencer. Så skal vi kalde os selv noget sejt. Vi kalder os selv for Mr. Johannes. Vi hedder Mr. Johannes. Ej, ikke Johanne. Hvorfor står der Johanne? Johannes. Sådan der. Jeg vil ønske, at jeg kunne stå herover. Hvorfor kunne hun det? Jeg skriver mig på her. Jeg vil... Jeg kan ikke selv få lov til at bestemme, åbenbart. Man må hellere lige stille sig herop på scenen og lige vise damerne, at man er ankommet. Åh, det er tid til at stemme. Hende der, ikke? Hun ser godt ud. Hende der ser også godt ud. Ej, de har vildt flotte outfits. Det her, det er lidt weird. Men se, personen er en mand, ikke en dame. Jeg stemmer. Men det betyder jo, at jeg har konkurrence, hvis der er en anden mand. Men han klæder sig ud i dametøj. Det er måske en fordel. Det må vi se på, men jeg kan faktisk vildt godt lide outfittet. Jeg vil ønske, at jeg havde sådan nogle der ører, ligesom ham. Okay, man kan godt se, den der er AFK, og den der glitchede i gulvet, det er indtil videre dem, der er blevet stemt på. Så det kunne godt tyde på, at der er nogen, der prøver at stemme på dem, som folk ikke regner med skal vinde her. Manden vandt. Sådan. Godt udgangspunkt. Det er jo ligesom den teori, vi prøver at bevise ved at stå her og klæde os ud som en mand, ikke? Nu har vi gjort os nogle observationer, og så er vi klar til at tage sejren i næste runde. Sådan der. Vi er klar til et nyt tema, og temaet det er jo Valentinsdag. Det er da perfekt. Jamen, så skal vi være en mand.
Det vidste vi godt på forhånd. Jeg tænker måske, vi skal have noget jakkesæt på. Men jeg har jo ikke noget jakkesæt. Hvordan gør jeg det her? Jeg skal i hvert fald have en rose i hånden. Den er stensikker. En rose til damerne, ikke også? Jeg har den der. Nu skal jeg love jer for, at jeg skal smelte alle de damer der. Er det en god grøn farve, den der? Ja, den er meget fin. Lad os se, hvad vi har tøj. Ja, har jeg nogle herreting egentlig? Skal vi se, om vi skal shoppe noget? Jeg har ikke prøvet at shoppe herreting før. Uha! Bandit og alt muligt. Et svær. Okay, det er også lidt sejt, ikke? Jeg ved ikke helt. En kappe? Bue og pil? En guitar? Åh, det elsker damerne. Men jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror ikke, jeg skal have noget af det her. Jeg tror, vi prøver at gøre os umage med nogle af de ting, vi har i forvejen. Vi har sådan en tophat her, ikke? Den er lidt lækker. Den kunne være hvid. Lad os prøve med hvid indtil videre. Men har vi noget herretøj, eller skal jeg prøve at gå efter sådan noget her til at starte med? Farve sort. Kan vi se, om vi kan finde et jakkesæt her? Det skal ikke være det der. Og vi har det slet ikke på, jo, fordi vi har noget andet på. Lad os lige fjerne det der. Af med sandalerne og neglene og alt det der. Det er fjollet. Jeg tror ikke, det er helt dårligt, hvis det er sådan et outfit her, fordi det har folk nemlig også med at stemme på. Men hvor blev min rose af? Jeg havde en rose lige før. Der er sådan en jakkesæt med et hjerte på. Ikke dårligt. Der er også sådan en hvid jakkesæt. Det er totalt valentinsagtigt. Det er bare ikke så pænt til min høje krop, vel? Det her, det er heller ikke dårligt. Der er simpelthen et jakkesæt med hjerter på. Sådan. Ikke så pænt endda. Det her, det er slet ikke dumt, synes jeg. Det ser meget godt ud. Og hvis vi så lige får skaffet den der rose der, ikke? Lad os lige tage den med igen. Så lad os stå på en fed måde. Ikke sådan der. Ej, det... Nej. Nej. Stop. Okay, det der, det var alligevel lidt cool, ikke? Prøv lige at se. Så kan man stå og vinke på den måde. Jeg ved ikke lige, om man bliver ved med det, men det kunne være cool. Hvordan skal jeg gå? Som en cowboy. Ej, går en cowboy sådan der? Ej, det ved jeg ikke, om jeg skal. Måske jeg bare skulle gå almindeligt. Det tror jeg. Og sådan en, der lister lige stjaler damernes hjerte. Sneaky, sneaky. Det skal vi prøve. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg laver her. Vi kunne godt tage sådan nogle nitterarmbånd på. Ej, det er for meget, ikke? Det er for meget. En klap for øret. Det tror jeg godt, de vil have. En bamse med til hende. Det skal vi have. Sådan der. Ej, det ser godt ud. Hvad skal vi ellers have på? Der er sådan nogle handsker her. Ej, det er ikke lidt fjollet. Det føles en lille smule fjollet, når jeg sådan ser det her. Det ser meget godt ud et eller andet sted, ikke? Ja, det ser faktisk okay ud til. Jeg har godt nok mange ting efterhånden. Og så røde blade, der falder ned fra himlen. Ja, helt sikkert. Jeg er totalt valentinsagtigt nu, men jeg er bange for, at de bliver lidt skræmt af den der sneaky animation. Det skal vi måske ikke have. Ej, det er mærkeligt. Stop med at kigge. Hvorfor står hun og kigger? Ej, prøv lige at se. På knæ, simpelthen, med en bamse. Ej, det er ikke så godt med bamsen, men det er virkelig sejt. Prøv lige at se, hvordan man går. Det ser mega cool ud. Kun et minut tilbage. Det der, det kunne godt være godt. Bortset fra, jeg ved ikke, hvorfor jeg klikkede på. Okay, det der, det er nok det næste, der er godt, fordi jeg har ikke tid til at vælge en anden, altså. Ej, okay, det ser så vildt dumt ud, jo. Det ser vildt dumt ud. Det kan vi da ikke, det her. Det kan vi da ikke. Kan vi ikke bare gå normalt? Vi går normalt. Sådan, så holder vi den bare i hånden. Ikke noget fancy der. Jeg ser mega godt ud. Halløj allesammen, det er mig, Johannes, klar til at opfylde alle jeres Valentins ønsker. Ej, jeg synes, det er nogle vildt gode derinde på den her server. De laver nogle vildt gode outfits. Okay, det er tid til at gå catwalk, men hvad sker der lige med hende der bag mig? Hun har mistet sit hoved, eller hun har mistet sin krop, måske nærmere. Jeg ved ikke, om hun vil være med. Sådan der, så er det her Johannes på scenen. Jeg ved ikke helt... Det her hår, det går bare ikke rigtigt til den her hat, og det skulle jeg måske have kigget på. Men jeg var bare så glad for hatten jo. Jeg ville helt vildt gerne skrive i chatten og sådan lige sige, hello ladies, eller et eller andet. Sådan lige gøre dem rigtig glade for mig, sådan, så de gerne vil stemme på mig. Men
hvad nu, hvis der er nogen, der genkender mit brugernavn? Det ville simpelthen være så pinligt. Og hende, der står der, hun har nogle vildt flotte blomster i håret. Hvor har hun dem fra? Hvis der er nogen af jer, der ved, hvor de der blomster de kommer fra, så sig det lige til mig. Der skriver du simpelthen lige hej. Du kommer simpelthen lige og breaker, at det er mig, der er drengen. Det tror jeg godt, du må lade være med. Nå, hvem skal vi stemme på? Vi stemmer stadig ærligt efter dem, som vi synes er bedst. Det tænker jeg. Hende der, hun får en stemme. Det er virkelig flot outfit. Og det der var også et vildt flot outfit. Hvorfor kan jeg stemme på det? Nå, hun er måske ikke med. Så er det måske hende der, vi har stemt på. Det ved jeg ikke helt. Vi stemmer også på hende her. Hun har også en bamse. Og det flotte hår. Jeg fortryder faktisk virkelig meget, at jeg ikke købte de her sko, da der var vinter. Jeg synes bare, de er virkelig flotte. Men så må jeg jo huske det, fordi nu er det jo snart vinter igen faktisk. Så kan det være, det kommer igen, og så kan jeg købe det. Jeg håber, der er nogen, der stemmer på mig også. Okay, lad os se, hvem der vinder. På tredje pladsen, der kommer Miss Rose. Okay, det var en af dem, der bukkede ned i jorden. Jeg kunne ikke engang se hendes outfit. På anden pladsen, der kommer Miss Valentina. Og på første pladsen, der er det vist heller ikke mig. Miss Ares. Okay, hun var nogenlunde først, var hun ikke? Okay, så første runde som mand gik mildest talt dårligt. Altså, jeg synes, jeg fik lavet fedt af fedt, men jeg har ikke lige smidt mig ind på damerne endnu. Det har jeg altså ikke. Hallo, ladies. Hvad med mig? Jeg har taget blomster og bamser med til jer alt muligt. Okay, men det gør heller ikke noget. Vi tager bare en runde mere. Næste gang, der skal jeg nok forbevise damerne om, at det er altså mig, man skal stemme på. Så er det næste tema, og temaet er sporty. Så nu skal jeg altså være en svedig mand. Hvilket jeg ikke ved, om jeg er helt tilfreds med. Ej, jeg skal jo ikke ligge her, vel? Jeg skal jo klæde mig på. Øj, der er bobler. Men det kan jeg da godt finde ud af. Det kan jeg helt sikkert. Jeg ved ikke, om vi stadig skal have rosen med. Ej, vi tager den af. Det var alligevel lidt fjollet. Skal vi også tage håret af? Åh, der er ikke nogen, der må se mit pigehår, man. Stop! Okay, vi finder noget andet hår. Vi tager det der, og det er sådan totalt surferhår. Og den her gang, der skal være brunt hår. Sådan lidt lysebrunt, måske skal der nogle... Nej, der skal bestemt ikke striber i. Nej, det skulle der ikke. Det her kunne vi godt. Måske, det finder vi lige ud af. Så kunne vi jo godt tage vores havfru-outfit på. Det her, ikke? Hvis vi lige gør det sådan totalt lækkert. Sort og måske lidt brunt, egentlig. Eller skal vi have to farver? Det her, det er en god farvekombination. Ja, nogenlunde. Det der, ikke? Det går vi med. Så skal vi også have armene på. Ja. Vi skal også have shortsene på. De er fuldt med skoene, ikke? Så har vi også fået de rigtige farver på. Okay, jeg føler mig vildt sporty lige nu. Jeg skal ikke have kronen på, det er ikke så mandet. Eller mandigt. Men jeg kan godt lide farverne, jeg synes de er nice. Skal vi have et andet ansigt, eller er det godt nok? Vi kan se, om vi kan finde nogle sporty ting, fordi sådan nogle har jeg jo. Jeg har denne her. Den er ret sporty. Ja, det kunne vi godt. Vi har også et skateboard. Kunne man godt gøre det? Ja, jeg ved ikke, det er måske lidt mystisk, at det har samme farve som tøjet. Bare sådan 100% samme farve, en til en. Det er mærkeligt. Okay, det er et ret cool skateboard, det synes jeg. Og der er også en cap. Ej, den tror jeg ikke, vi skal have på. Fordi nu har vi jo den her solskærm. Og den er sej. Og der er faktisk nogle andre herresko. Dem kunne man godt overveje. De er lidt cool, men vi kan ikke bruge dem den her gang, fordi nu har vi jo nogle andre sko på. Og der skal vi bruge shortsene fra dem jo. Vi kan også godt transforme sådan, så der ikke er nogen kæder på. Og så kan vi gøre dem høje. Ej, det skulle vi ikke. Så kan man have bare fødder. Det er lidt nogle tøsefødder, er det ikke? Og stiletter. Nej, det skal vi ikke. Så er det bare dem her, de er bedre, ikke? Jeg synes, det er fint med kæderne. Det er meget fint. Tænk, at jeg allerede er færdig med mit outfit. Okay, lad os prøve at se, om vi kan vinde med det her outfit. Okay, umiddelbart synes jeg altså ikke, at de andre ser særlig sporty ud. Okay, måske hende der. Okay, det var så Emmy. Hende kender vi. Bare hun ikke afslører, hvem jeg er. Eller, jeg tænker ikke, at der er nogen af de andre, der ved, hvem jeg er. Okay, der er måske en mere. Okay, men I to, der ved, hvem jeg er. I må ikke afsløre, hvem jeg er.
Men hun er cheerleader. Det er jo også sporty. Ej, nu begynder jeg jo at få konkurrence. Det går ikke. Det er jo meningen, at jeg skal bevise, at man bedre kan vinde, hvis man er en mand. Men jeg synes også ofte, at de mænd, jeg ser, de har ikke sådan nogle dyre ting og sådan noget. Det er mere bare de der basic outfits, og måske det er mere det, der gør det. Uha, jeg ved det ikke. Hvad er din stolteste bedrift? Det tror jeg ikke helt, hun ved, hvad hun skal svare på. Min stolteste bedrift, det er, at jeg simpelthen har levet i 29 år. Det er eddermame lang tid. Oh, det er min tur. Mr. Johannes. Vil du gå i fængsel i et år i stedet for et familiemedlem, eller vil du have, at I selv gjorde det? Okay, nu er jeg bare lige totalt fløde, ikke? Så siger vi alt for min familie. Åh nej, jeg håber virkelig ikke, at der er andre end de to, der ved, hvem jeg er, som der genkender mig. Jeg tænker lige, at hvis manden siger sådan, så vil han jo også gøre alt for sin kæreste. Så det er det, jeg svarer. Umiddelbart sådan i virkeligheden, så vil jeg nok sige, at hvis de laver noget dumt, så skal de nok selv bøde for det. Det gider jeg da ikke. Åh, Hanna! True! Sådan der, Mr. Johannes. Men nu er det jo ikke meningen, at folk skal stemme på mig, fordi jeg er mig. Det er jo meningen, at jeg bare skal bevise, at folk stemmer på mændene. Så nu ved jeg ikke helt, om det er snyd. Det ville være vildt irriterende. Okay, lad os stemme på de mest sporty. Der er en mega sporty her, mega sporty her, mega sporty her. Lad os lige se, om der er andre, vi skal stemme på. Nej, det er nok dem. Det er nok de eneste sporty, der er. Vi stemmer der, vi stemmer der. Åh, vi stemmer der. Men altså, i forhold til dem, der ser jeg nok ikke særlig sporty ud. Og jeg har en rigtig dårlig plads, fordi man ikke kan se mig sådan lige ud for. Uha. Jeg ved ikke, hvor vi er stillet. På tredje pladsen, der kommer Melanie Flytter. Hvor blev hun af? Okay, der var en mere der. Jamen, jeg er fuldstændig forvirret, fordi folk kommer frem i forskellige rækkefølge. Men jeg er ret sikker på, at jeg ikke blev placeret på nogle af pladserne. Så indtil videre synes jeg, det går dårligt. Mildest talt dårligt. Det virker ikke at være en mand. Hvorfor virker det så for alle andre mænd? Vi er nødt til at prøve igen. Jeg tror, at hende, der løber der, hun har det ligesom jeg har det indvendigt lige nu. Hun er on fire. Og ja. Rip. Okay, næste tema, der ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre, fordi temaet er min yndlingsfarve. Altså, hvilken yndlingsfarve er det fedeste at have, hvis man er en dreng? Skal vi sige rød? Rød, det er en god yndlingsfarve, er det ikke det? Vi skal have det her tøj af, ikke? Vi smider lige tøjet. Det må vi godt. Men har jeg noget godt herretøj? Fordi det føler jeg ikke, jeg har. Men måske skulle jeg købe de der herresko. Dem der, 8000 diamanter, det er længe siden, jeg har brugt de diamanter, så det tænker jeg godt, jeg kan. Åh, men de vil passe mega godt til den der, den der jakke der, som koster 20.000. Og det føler jeg måske ikke rigtigt, jeg vil bruge. I hvert fald ikke uden at se det på først. Ej, det vil jeg ikke. Det nægter jeg. Jeg nægter. Jeg vinder ikke alligevel. Eller, jo, selvfølgelig vinder jeg. Vi skal da tro på det. Men de skal da stensikkert være røde. Altså, jeg skal nok ikke bare ikke lige have de der bukser på, fordi der er malet nogle sko på, som stikker op af mine andre sko. Det er helt fjollet. Har jeg nogle bukser, egentlig? De burde jo hænge sammen med skoene, så. Jamen, så har jeg jo ikke andet. Så er jeg nødt til at prøve det her. Skue. Vi prøver en uniform af en eller anden art, måske. Ved I, hvad vi gør? Vi klæder os ud som John Dillermand. Prøv lige at se. John Dillermand suit, det skal vi da have. Og så tager vi også rødt hår. Eller måske ikke lige den der rød, måske noget andet rødt. Hvad er det her? Sindssygt. Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg føler, min teori, den falder fuldstændig til jorden. Jeg synes altid, mænd de vinder. Gør de ikke det? Det synes jeg altså, de gør. Og prøv lige at se ham her, ikke? Han har... Vent. Jeg er ret sikker på, at der står hest der. Kan jeg se mit ansigt? Nej, det er ikke det, der betyder hest, tror jeg. Det er sådan lidt anderledes. Det er sådan... Ja. Men det var bare de her tegn her forneden, der fik mig til at tro, at der stod hest. Det gør der vist ikke. Nej, det gør der helt bestemt ikke. Jeg ved, hvad der så står. Det ved jeg ikke. Men vi bruger det her, fordi det, nu ligner jeg sådan en... Jeg ligner sådan en fra sådan et koreansk band eller sådan noget. Det elsker damerne nu til dags. Det ved jeg. Skal jeg have rødt skæg? Eller hvidt skæg? Nej, jeg skal ikke have noget skæg overhovedet.
Jeg skal jo se godt ud, mand. Måske skal vi have røde blade igen. Det kunne vi godt. Åh, jeg kunne tage sådan en kappe herpå. Det er slet ikke dumt. Så kan jeg tage et navn. Det plejer jeg heller ikke. Prøv lige at se, ikke? John Dillersuit. Jeg håber ikke, der er nogen, der tror, der står suit. Ej, det skal vi ikke. Vi sletter lige navnet igen. Yes, erase. Vi kalder mig bare for John. Så dem, der ved det, de ved det, ikke? Og resten, de behøver ikke at vide det. Jeg vil helst ikke være upassende, fordi det er ikke min mening. Sådan der. Nu fylder det der navn rigtig meget. Det er et godt outfit, det føler jeg. Det vender vi helt sikkert på. Vi skal have rosen med. Selvfølgelig skal vi have rosen med. Den er jo rød. Eller den kan blive rød. Sådan der, en rød rose. Smukt. Og sådan der står man her meget, hvis man er med i sådan en koreansk boyband, ikke? Ja. Okay, det der, det er helt sikkert John. Okay, lad os se, om vi kan vinde med det her outfit. Jeg synes, det er svært, når temaet er en farve, fordi så handler det jo ikke så meget om farverne. Så kan det jo være hvad som helst. Man kan selv bestemme, hvad man klæder sig ud som. Beduna, er du ikke John? Hashtag. Det er derfor, jeg hedder John, du. Det er derfor, jeg hedder John. Okay, lad os se, hvem vi skal stemme på. Vi stemmer på dem, der er meget af en farve. Vi stemmer på Maya. Vi kunne godt stemme på blå her. Lyserød også godt. Ej, vi skal lige se her, hvem der ellers er. Den lilla her kan vi også godt stemme på. Ej, skal vi også stemme på Ida? Ej, jeg ved ikke. Jeg har stemt på Emmy mange gange. Jeg tror, jeg stemmer på Ida den her gang. Fordi hun er kun én farve, basically. Her, der er også en kurv, der ikke lige er den farve. Men det her er jo også bare kun lyserød. Millie kunne vi også godt have stemt på. Vi kunne også godt have stemt. Vi kunne have stemt på alle her. Alle har bare valgt deres yndlingsfarve. Jeg ved ikke helt med det her. Der sker for mange ting på en gang. Det vil jeg nok ikke have stemt på. Som den eneste. Okay, lad os se, om vi kan få lov til at vinde som John Dillermand. Mille har fået tredjepladsen. Der kommer lige en, der hedder Star. Ja, hvis han havde været med, så havde han vundet. På andenpladsen, der kommer Maya. Jeg føler ikke rigtigt, at førstepladsen den tilhører mig. Førstepladsen tilhører John Dillermand. Eller det var mig. Det er Mr. Johannes. Førstepladsen tilhører Mr. Johannes. Sådan. Altså, jeg ved ikke helt. I nogle tilfælde, så kan det godt være, at det kan være en fordel at være en mand. Men jeg ved ikke helt, om vi kan vurdere det ud fra i dag. Måske har jeg også kun vundet, fordi der efterhånden er så mange seere herinde. Og så har jeg så fået stemmer på den måde. Det kan godt være. Men nu skal jeg altså bruge jeres hjælp. Så hvis du har nogle teorier omkring, hvem der altid vinder, når man laver det her, hvad man skal gøre for at vinde, så skriv det lige som en kommentar, så kan det være, at det er noget, jeg kan teste i en anden video. Jeg kunne også godt tænke mig at høre, om du har prøvet at klæde dig ud som en mand eller en dreng, og så har vundet på den måde. Det kunne også være super sjovt at høre. Og ellers bare generelt, hvad din oplevelse er. Vinder mænd altid, eller gør de ikke? Men ellers så håber jeg bare, at du har nydt at se med. Det har været mega fedt at prøve, og så må du ellers bare have en super dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!